Så med disse ord er der kun tilbage at erklære frivilligheds 2015 for åben. Lad os slippe frivilligheden, snakken og de kreative tanker løs og se så at få lavet nogle aftaler, så det slår Sorø. Hermed er frivilligbørsen erklæret. Hvordan vandmiljøet er. Jeg er kommet her, fordi jeg har fået den gode mulighed at komme og åbne og indvie frivilligbørsen i dag. Ja, min forventning er jo masser af energi, masser af aftaler, de frivillige foreninger, virksomheder imellem, og sådan, så de får udvekslet deres spidskompetencer, så der kan bygges videre på dem af andre. Forventninger til i dag, det er, ja, ligesom Anna sagde, at møde nogle mennesker og få nogle nye kontakter, men forhåbentlig også at få lavet nogle aftaler. Ja, i dag er det jo, at jeg er medlem af en af de her foreninger og så Rådestal Handicap Idræt, og prøver at sælge den aktivitet, vi har. Krolf hedder det. Det er et meget sjovt lille spil, som er en blanding af krokket og golf. Altså, jeg har fået indgået en aftale med et foredrag til Demensnetværket, og så en anden aftale med en videogruppe, der Bjørn Traholt har lavet video om Grønland. Jeg har fået lavet en aftale om, vi skal ud til noget vinsmagning, og så at vi skal ud og holde et foredrag for Parkinson-foreningen. Jeg har lavet en aftale om et foredrag om Furesøens biologi. Fornøjelsen af igen i år at få lov at lukke frivilligbørsen. Og har I en fornemmelse af, hvor mange aftaler, der er indgået? 113. Ja. Der er indgået 113, og jeg kan få... Yes, det kan vi godt klappe af. Tak for den indsats, I yder. Det er jo på frivillighedens basis. Så tillykke med det flotte resultat. Vi kan vel godt sige, at nu er det en tradition. Ja, dagen lavede op til vores forventninger. I den grad, vi har jo fået 120 aftaler, som er 40 mere end sidste år. Så det har været rigtig sjovt. Absolut. Ja, altså, og folk har virkelig været positive. Mange har kommet og sagt, ja, jeg fik det med hjem, og nej, der var nogen, der lavede ekstra aftaler, som vi slet ikke havde set komme.